Er du i gang? Ja. Hej, jeg hedder Alexander. Jeg skal vise, hvordan man laver ollie, og så bagefter kickflip. Vi starter med ollie. Der, så slide og tilbage, og så ned. Ikke? Og nu vil jeg demonstrere, hvordan det virker. Hvis du selv ikke har tid, så kan jeg lade vise. Ja, det håber jeg. Eller jo, hvis du ser det. Ja. Ollie, det er glider op. Du har lidt for, glider du op, tilbage og ned. Det vil jeg demonstrere, hvordan det nu er. Nej, undskyld, heller ikke det. Lige igen. Mål. Kæft. Altså. Kom nu, Alexander. Ellers så er det... Tag tilbage og skubber ned her. Så ja, så vil jeg til at på video. Men jeg tror ikke, jeg kan lave det. Jeg prøver. Jeg ved ikke, om det er okay. Nu er der altså ikke ret meget tilbage. Yep. Pas lige på, Alexander, ikke? Det er så en halv kick på. Nu stopper jeg altså.